Nico Car Clean, det er en udkørende bilplejevirksomhed. Jeg kommer ud til private og erhverv og plejer at klargøre salgsbiler for eksempel ude ved bilforhandlere, og hos de private, der klarer deres private biler. Nico Car Clean, det er et nyt firma, som jeg stiftede i september 2023, og har så trillet lidt rundt i starten på min scooter, så videre rundt til forskellige private personer og erhvervsmæssige mennesker. Jeg kører fra Børkop af op til Horsens og lige ned rundt omkring Middelfart. Hvorfor er det folk, de skal vælge Nico Car Clean? Det er fordi, at de møder en rigtig flink, ung, engageret gut, som der kommer ud og gør et rigtig godt stykke arbejde. Og jeg haster ikke, og jeg er smilende, og jeg hører efter, hvad det er, du siger som kunde.